Jeg vil også se. Nå, hvor er han? Der var Palle. Her Palle! Og det er godt, Palle. Det er dejlige Palle, dreng. Velkommen tilbage, mester. Vi så vibrerer lidt her, og der er en gast lige bag. Jeg kalder en Kasper, nu er Kasper tid. Så er Kasper afkrasset. Jamen name tag i min gæst. Ja, det kan du faktisk godt. Har du givet den name tag? Nej, jeg har ikke. Jeg kalder den bare Kasper. Nå, men lad os gå i gang med at flikke der. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg plejer normalt aldrig at lave det. Det rager mig. Jamen spørgsmålet er, om vi ikke bare skal lave en platform til at starte med, hvor vi lukker portalen af, så vi i hvert fald har fået sikret os. Jo, og der tænker jeg, slaps, det er et godt materiale lavet af, så kan der ikke spørge en pigges mens on it. Jo, når det er en upper half slap, så kan det sådan set godt. Kan det? Ja, det kan det godt. Det skal være en lower half slap. Piss! Nå, det vi så gør nu, det er, vi lige fjerner alt, jeg bliver meget. Så giver vi lidt gas. Det er jo bare, der med, så... Det er fandme godt, I har mig, hva'? Skide godt, Palle! Pisse fed. Nå, altså man kan sige, det vi kan gøre faktisk, det er, at vi kan dække hele nedre i slaps, og så lave en slap, hvor der er et sted, hvor der ikke er en slap, så vil der spawne 3000 pigment der. Det kan faktisk være ret fedt, at lave en farm. Promi, du må sgu lige træde i karakter her. Ja, jeg sidder lige og tænker lidt her, fordi at... Altså, hvad for nogle maskiner skal vi have? Skal vi have sådan en kofarm-ting, eller en weed-farm? Vi skal have en masse normale farme med villagers i, tænker jeg. Med villagers? Ja, villager hernede? Villager wheat farm, villager gulerodsfarm. Hvordan laver du, vil du lave en villager hernede? Skal man igen på talen? Ja, det er ikke særlig svært. Nej. Og så tænker jeg, vi skulle have en forfarm, hvor fårene kører sådan et loop. Det bliver fandme noget projekt. Det glæder jeg mig til. Jamen det er lige præcis. Det er nemlig et mega fedt projekt, fordi så kan du få rigtig meget ud af den slags. Det kan være sygt lækkert til gulvtæppe, og så kan jeg starte en forretning og sælge ud til alle og bare blive pitcherier. Jamen jeg tænker bare, at vi bygger en stor platform omkring, sætter nogle dæk op for at beskytte portalen og området af. Eventuelt bygge ind i en mur herovre for eksempel. Ja, du kan bare lade en vej ud i en mur. Ja. Og så simpelthen ud i et hulrum herinde også til at have noget til at stå. Så kan vi sgu altid smukser det bagefter. Ja, det er egentlig rigtigt. Bare lave en stabil platform, så man kan gå herned med de der skide... Ej, skat, pas på, der er en gang. Lige bag dig, mand. Og så vi kan arbejde i fred. Run! I'm running. Ja, hvor skulle du hen, skat? Jeg rydder lige en masse herinde. Det var noget, mig og Anders vi siger for sjov. Er det egentlig ikke, vi kunne dække det? Så der er sådan et stort rum her med noget crafting table, lidt andet pis, og så er der en gang ned med en masse rum til siden og sådan noget den stil. Ja, lige nu akkurat. Ja, helt sikkert. Jeg ved det sgu ikke, det er jeg jo, ikke. Jo, det synes jeg, det synes hvorfor jeg. Hvorfor har du ikke taget din mining ting med hernede, skat? Fordi at du instahitter det der i forvejen. Yeah. Det er nogen, der gør. Det er der nogen, der gør, når jeg er. Fætter lidt, fatter så. Jeg gør mit bedste, okay? Jeg kan simpelthen ikke, altså det er jo ikke, altså, det er jo ikke polsk håndarbejde, det her. Nej, det der skal jeg bruge, Promic. Danish, but Promic, Maja, pas på! Oh, fuck! Jeg kan ikke. Hvad laver du? Maja? Ja, det er ikke bare, der laver den der. Det var heller ikke mig, der er Palle. Nej, jeg var sgu ikke i nærheden. Du kan ikke give mig skyld for noget. Jeg har nogle af dine ting. Jeg har et par sko. Hvorfor har du lavet en dirho? Hvorfor står du uden bukser? Dirhoen er min! Maja, du står uden bukser? Jeg har ikke bukser på. Bukser på at stikke med dirho. Ja, sådan. På med bukserne. Den dirho, det er min. Den har du taget fra mig, da jeg er døde. Okay, Gags. Hvorfor har du lavet en dirho? Fordi jeg mener nok, jeg havde den på mig. Hvorhen er alle mine andre? Hvor er min skovl? Og min økse? Lige nok røgn i lavaen. Ligger der noget hernede? Nej. Så det er godt. Hvor hende er min dia? Jeg har et diasvær her, der ikke er mit i hvert fald. Ja, det, så er det Majas. Det er i hvert fald ikke mit. Er du nogen med guldsvær også? Hvorfor har du både guldsvær og diasvær? Fordi jeg lavede guldsvær på et tidspunkt, og den er der stadigvæk.
Nej, men så har jeg jo en udmærket clickbait titel til den her video. Maja brænder. Maja smelter og glemmer bukser. Maja udmærker. Så er der lava. Pas på, pas på, skat. Du skal virkelig kigge dig omkring, når du går rundt dernede. Du går og kigger. Nej, jeg går og kigger på mit eget. Folk skal da bare lade være med at lukke lava ud, altså. Du er en tyv i en glasbutik, bro. Kig dig bare. Du skal bare lade være med at lukke lava ud, altså. Jeg er slet ikke glad. Det der show der, det har jeg helt gang med at lave et billede. Det kunne være, at jeg skulle tænde med mikrofonen, så jeg kan høre mig. Nå ja, det er for god hjælp. Goddag, er I også her? Jeg sidder uden mikrofon og noget, uden respons heller, eller noget som helst. Jeg sidder bare og hygger. Jeg sidder bare her og graver lidt og smider noget lava over mig. Så der pranker, så der kan høre, du pranker, så bare stedet, hvad fanden laver du, Promic? Hvad sker der? Ja, det var Promic, der var bare ikke nogen til ejerskab over, at de dræbte mig. Jo jo. Du kunne bare ikke høre det. Det er rigtigt, jeg kan godt lide, at du også er begyndt at filme sådan lidt. Velkommen til GH. Ja, det er så. Gex har styrt showet for jer. Ja, jamen det er lige meget. Altså, Gex har mig gerne styrt showet, slet ikke. Jeg skulle lige før. Jeg skulle ikke noget show. Hvad snakker jeg om? Altså, ja, det er dig, der snakker. Han kan jo ikke snakke, fordi hans mikrofon var ikke til. Det er jo Gex, der er pres. Mig der pres, ikke? Lidt endnu, indtil jeg dør et par gange mere og mister MD-band. Det er løgn. Jeg ved, altså, det er man ikke ved, at jeg døde. Det er fucking løgn. Skal du også bruge det? Jeg gjorde jeg bare ikke. Skal du bruge nogle nederkorts? Jeg har ikke. Nej, du slidte din pickaxe helt op. Skal du bruge den? Hva? Du slidte din pickaxe helt op. Skal du bruge den, må du gerne få den. Det er ikke sådan lige nu. Okay. Bare til i fremtiden. Nej! Det gør han. Det er fjerde gang. Skat. Vi skal lige have til kubro. Hvad nu? Hva? Et minut stillhed. Man kan slide sin fjerde mending pickaxe op, i stedet for at... Nej. Jo. Det har du fandme ikke. Altså, alle ved... Hvad man altså alle ved, at det må man ikke. Fuck! Fuck! Promic! Jeg er ligeglad. Jeg hopper i lava. Nej. Jo. Nej. Jo. Lad være med at gøre det. Gør det ikke! Gør det. Gør det ikke! Det kan jeg jo ikke, det ende. Nej, lad være. Hallo! Gør det ikke! Hvad var det? Nå, tak skal du have. Promic. Don't fucking do it, Promic. Don't do it, Promic. Hvorfor vil han gøre det? Det er dumt. Promic. Promic, hør du på mig, det er ikke det værre, for jo, det er så. Jeg får ikke sådan en mending-satan igen, altså. Det er bare det fjerde mending-pickaxe, du har brugt, Promic. Det kan simpelthen ikke... Jamen, jeg har mener også, at du er Promic. Vi kan gå sammen op og finde en. Jeg har brugt en uge på sådan en bog. Kig på mig. Nej. Kig på mig. Det må jeg fandme ikke gøre, Promic. Promic, hør. Vi går sammen op og laver en. Vi går sammen... Okay, så skubber jeg ham i, hvis han ikke, altså. Nej! Nej, hvad du? Nej! Promic, hvad er det for noget rage quit, det der? Det var helt mundlang. Jeg tror fucking godt.